Godmorgen derude, og velkommen til den her video, som i dag handler om sommerfiskeri efter havørred. Det her, det er et afsnit af Chasing Silver, som er den her lille serie her på YouTube, hvor jeg tager med på alle mine havørredture. Og nu der er vi jo simpelthen kommet til sommerperioden, som der er mange fiskere, der også har ventet på. Fordi sommerperioden, det byder nemlig på noget super godt fiskeri, tidlig morgen og sen aften. Så derfor så står jeg også nu her klokken, hvad er klokken nu? Den er ved at være 5 om morgenen. Og det ligner jo højlys dag, men der er også nogle rigtig lange dage nu her. Så jeg tager ud til en af mine favorit sommerpladser, som virkelig byder på noget rigtig spændende bundforhold derude. Og lige nu, jeg ved ikke om man kan ane det derude, men der er der så bare en god strømrend hele vejen henad. Så jeg er rigtig spændt på i dag. Vi skal igennem nogle grej, vi skal igennem teknikker, og så skal vi bare sådan generelt igennem, hvordan du kan optimere dit sommerfiskeri efter havørred. Fordi lad os være ærlige, det her det er ikke den nemmeste periode at være havørredfisker, men det kan lade sig gøre. Så nok snak. Skal vi ikke bare komme ned og tage de første kast? Forholdene de er der, og havørreden den venter højst sandsynligt. Det ser altså virkelig godt ud. Vandet er også nogenlunde klart, og der er ikke en masse svæv i vandet og sådan noget, så det er virkelig fede forhold her til morgen. Det jeg starter ud med lige nu, det er egentlig min Gode Space bindstang, som jeg er utrolig glad for. Jeg har taget den mellemste version, de har, og det er den her 10,5 fods, der går fra 7 til 28 gram. Og det er altså bare en kastekanon, siger jeg, der virkelig kan fyre igennem. Og til at starte med endegrej, der har jeg egentlig valgt en Salty Inline her i 22 gram. Så det er altså bare en vild kombi, der bare kan komme det ud af. Og grunden til, at jeg har valgt den her Salty, det er egentlig fordi, at det ligner sådan lidt sådan en, det kan både ligne en sild og en tobis. Og hvis der er noget, der er godt at efterligne her om sommeren, så er det sild og tobiser, for det er det havørreden går efter. Og når de store havørreder trækker ind, så er det som oftest det, de går og spiser. Og selvfølgelig også en masse krill og så videre, men det her det er altså en stor del af deres fødeemner. Så lad os prøve at få kastet den ud af og se, om der er en morgenfrisk havørred, der vil lege med. Så er der fisk. Første kast. Og så sidder der en fisk. Lad os se, hvad det er. Det kunne godt være en hornfisk. Nå, det er selvfølgelig også en af de ting, der er, når at der er meget strøm, så er der som oftest også hornfisk. Så lad os prøve at se, om vi ikke bare lige kan få den ind ganske hurtigt i afkrog. Og det er altså det, når man står her om sommeren. Du undgår det næsten ikke. Lad os bare håbe, at i dag det ikke bliver sådan en dag med hornfisk i hver eneste kast. Det her det er i hvert fald allerførste kast. Og så prøver jeg altså som oftest bare at få afkroget hornfisken ned i vandet, uden at skal røre ved den. Whoopsie. Første fisk. Ikke havørreden vi gik efter, men en pæn hornfisk. Der tog Saltyen. Ja, det er da en start. Det er da en fisk. Lad os så snuppe en havørred. Ja, så er der fisk. Hvad har vi her? Det ved jeg ikke hvad er. Det føles ikke helt som en hornfisk. En ting der også er om sommeren, det er også bare, at der er rigtig mange arter inde. Så der er hornfisk, og der er fjæsing, der er havørreder, der kan være makreller. Den her den går næsten for dybt til at være en hornfisk. Det er en havørred. Sådan. Turens første havørred. Jamen altså. Ej, hvor er det godt. Ej, hvor er det bare godt. Den kommer lige i nettet en gang her, så vi kan se den. Perfekt. Det skulle altså ikke mange kast til. Og den er stærk. Og det er så også de her sommerhavørreder her. Sådan. Fedt, mand. En målsfisk. Tredje kast. Bum. Hvor heldig har man nok lige lov at være. Og det er så også bare noget af det her morgenfiskeri, det kan. Prøv at se her en gang. Super god stand. Og så her. Bum. Målsfisk nok nærmere en 45 cm. Tredje kast. Og det er sådan noget, når vi siger sommer, så siger vi strøm. Og så er der altså som ofte fisk inden her om morgenen. Se om vi kan få afkroget den nede i vandet her. Bum. Sådan. Fin fisk. Whoopsie. Hvor er det fedt, og det beviser også bare, at teorien de holder altså nogenlunde stik. Jeg har som sagt valgt en Salty Inline, og jeg har valgt den i sådan, jeg tror den hedder Olive Diamond, den her. Den har sådan en olivenryg. Og det kan jeg egentlig rigtig godt lide her om sommeren, det her med at gå med nogenlunde neutrale farver. Nogle gange så går jeg helt over på rå blink, altså sølv og rå blink, som ikke engang har nogle farver som sådan. Men oliven og blålige, brunlige osv., alt hvad der kan ligne naturlige fødeemner derude, det er altså ikke at gå galt med. Så det ser ud til, den virker. Må vi se, om der er noget mere.
En anden ting, der kan være god at snakke om, når vi snakker sommerfiskeri og gerne tidlig morgen, fordi at det jeg oplever mange gange, det er altså, at fiskene her om sommeren, de er super meget på finnerne, når de er hugget. Specielt tidlig morgen, så der må der altså rigtig gerne komme noget fart over feltet. Og altså mange gange så vælger jeg også et hjul med høj udveksling, når jeg fisker de her sommerfisk, fordi at du kan næsten ikke spænde hurtigt nok ind. Og hvis man tror, at din øje ikke kan følge med et blink derude eller en gennemløber, så kan man godt tro dem igen, fordi de kan altså følge med stort set, altså så hurtigt du nu enten kan spænde ind. Så hurtig indspænding, og så som I kan se her, så bare en masse spændstop, altså simpelthen få varieret indspændingen så meget som muligt. Der er nogen, der siger, at jeg fisker lidt aggressivt nogle gange, når jeg fisker de her sommerhavredder. Men det er simpelthen fordi, at der må gerne komme noget liv for enden. Og det er altså som oftest mit sådan go-to. Det er simpelthen altså få noget liv for enden. Få blinket eller gennemløberen til at bevæge sig derude. Og så derefter, hvis det ikke virker, og man kan se, okay, fisken de er der faktisk, du har følgere ind og så videre, så kan man så eksperimentere med nogle lidt længere spændstop, hvor man kommer ned, og blinket får lov til at dale mod bunden, og du kan måske eksperimentere med noget langsommere indspænding og så videre, men som hovedregel, når det er sommer, og jeg skal finde fiskene, så kommer der altså noget fart over feltet, ligesom her, og det plejer altså at virke, det gjorde det så også igen i dag. Så er jeg egentlig kommet retur ind i bilen, har fået fisket hele pladsen af, og jeg mærkede faktisk ikke det store ud over en masse hornfisk. Men udover det, så var der ingen ørred hjemme, og det er egentlig rigtig fint, fordi jeg tænker egentlig også at stoppe nu her, og så simpelthen komme ned igen senere. Fordi som sagt, altså skal man have de optimale chancer, i hvert fald når det er varmt, ligesom det har været her midt i juni, jamen så er det altså morgen og aften. Så jeg tænker, at nu skal jeg hjem, så er jeg en masse på lageret og med webshop og så videre, pakker der skal sendes, der er nok at se til. Og så tager jeg simpelthen ud igen i aften og ser på samme stræk, der kan jeg se, at der skal komme noget strøm ind og så videre. Så jeg tænker egentlig at hoppe derud i aften, starte der måske ved en 18-tiden, så simpelthen se, fordi at der er det altså ved at være prime time igen. Og så er det altså lang tid at gå i 6 timer og vente på det ved aften. Så en lille tur hjem, og så ses vi ude på kysten her i aften. Tilbage på samme spot. Jeg kan se, der er 3 andre fiskere, der har fået samme idé. Så det er jo bare hyggeligt. Og så kan man også lidt holde øje med, hvornår fiskene kommer ind. Fordi at kommer fiskene ind til ham til højre, jamen så kommer de sgu også herind. Og det er bare et spørgsmål om tid. Nu vil jeg sige, siden jeg var her på spottet sidst, der er det altså blevet en lille smule mere grumset. Det er som om, der er en masse skidt, der ligesom er blæst op, og som om der har været måske, jeg ved ikke, lidt pålandsvind, mens jeg har været væk. Men det kan altså også være til den gode side her om sommeren. Altså, at der kommer en lille smule grums. Fordi ofte så fiskerne, de er bare lidt mere hugvillige, når det er lidt grumset. De er ikke så mistænksomme, når der kommer noget forbi. Jeg har egentlig kørt samme setup, som jeg kørte med tidligere med Salty Inline i 22 gram. Og så skal vi prøve at se, om der gemmer sig noget herude. Så jeg starter egentlig bare med at fiske området her foran, og så bevæger jeg mig lige så stille til venstre eller til højre, alt efter hvad vej de andre går. De var her trods alt først. Jeg har lige sat mig ind på kysten i gang, og det er altså næsten ikke med god vilje, fordi der er virkelig godt strøm derude. Og normalt så er jeg mega meget tilhænger af, at når strømmen er der, så skal man bare have noget i vandet. Jeg kan se, at den fortsætter cirka en time nu strømmen derude. Så tænker jeg lige hurtigt, at jeg vil lave et lille avnskift. Fordi godt nok har Vestin Salty altså leveret en fisk, men jeg har også fisket over en del vand nu, hvor de ikke har reageret på den. Og selvom det er en kongefed avn, så kan det så godt nogle gange betale sig med et lille avnskift. Og som sagt, kan man efterligne en tobis, eller kan man efterligne en lille sild eller andet, så er det jo konge nu her. Nu er der en del sol på herude, så der plejer jeg egentlig at vælge noget, der ikke er sådan alt for blankt. Det kunne eventuelt være sådan noget som den helt klassiske sagenil her. Det tror jeg faktisk, at det bliver, jeg vil sige, til sommerfiskeri. Så enten sådan noget som den klassiske sagenil Ghost, hvis man har motoroil-farven, eller den, der hedder Matte White. Det vil sige, det er nok mine favoritter af sagenil her til sommeren. Og så om aftenen, så kan man så gå hen og bruge noget af dem, der er lidt mere sort, altså black silver og så videre. Men lad os prøve at smække over til en sådan helt klassisk sagenil her. Det kunne faktisk godt være en havørred, det her. Den er jeg godt nok lidt i tvivl om.
Jeg håber, at det er en havørred. For den er ikke overbi. Det er det også. Det er øret. Endelig. Bliver bare mega skuffet, hvis det viser sig at være en hornfisk. Men lad os nu lige få den ind og se en gang. Jeg så nemlig en ørred derude, der hoppede før. Den her, den går dybt. Lad os lige se. Jeg tror, at jeg er heldig, at det er en ørred, det her. Det kunne det faktisk godt være. Det er det også. Det er endda en fin ørred. Ja, tak. Så kom den. Et stykke fin havørred. Men det bekræfter bare teorien, at morgen og aften, så kører det. Ej, hvor fedt. Se nu her. Super fin sommerørred, og det kendetegner dem altså også bare, at de er så dælle tykke nu her. Og den sidder bare groet perfekt i saksen. Så. Hurtig release på den. Hvor fedt. Det er den eneste fisk, jeg har fået i dag, i hvert fald den eneste ørred. Det var klokken 5. Eller klokken 6 i morges. Og siden da, der har det været sådan, altså, der har virkelig ikke været nogen ørreder, i hvert fald ikke nogen, jeg har fået ind. Jeg blev så overrasket, fordi jeg kastede bare ud, og der er så meget strøm her, så jeg kastede ud, og så lå den i en synk, og så kørte den med strømmen. Og så knaldte ørreden her altså bare på. Så jeg troede faktisk ikke engang, at det var en havørred. Jeg troede, det var en hornfisk, men så kunne jeg godt mærke, at den sådan gik lidt dybere og så videre, og så var det altså en fin ørred. Så noget kunne godt tyde på, at de trækker ind nu her, og det er jo et eller andet sted lige efter bogen. Sikke en lang dag, sikke en dejlig dag. Jeg stod hernede på den her plads her klokken 05 i morges, og nu klokken 21.15. Så hele dagen den har bare gået med at lave fiskefilm og været ude at fiske. Og mega dejligt at få en ørred på falderebet her til sidst. Og det bekræfter altså også bare, at her om sommeren, når vandet og vejrtemperaturerne generelt de er varme, jamen så er det altså bedst at finde havørrederne og tidlig morgen og sen aften. Jeg fik en fisk tidlig morgen, jeg fik en fisk sen aften. Og optimalt set, så kunne jeg altså godt have fortsat i 2 timer endnu, eller i hvert fald en time, indtil det bliver rigtig mørkt. Der kan man altså fange nogle rigtig store fisk, for der er der store fisk, der trækker ind under land. Men jeg har også en times kørsel hjem, og jeg skal op være frisk til i morgen. Men uanset hvad, så er det super dejligt at være ude. Det var dejligt, at du gad at følge med derhjemme. Jeg håber, du vil gøre mig en tjeneste, og det er nemlig at gå ind og abonnere her på kanalen, så vi kan få samlet endnu flere her på kanalen. Det gør altså, at vi kan gå ind og lave flere gratis fiskefilm til alle jer derinde. I kan også finde os på vores Facebook-side, JustFishing.dk, og det samme med vores Instagram-profil, JustFishing.dk, hvor vi lægger masser af stories og billeder op på vores ture. Der kan man få lidt inspiration i hvert fald. Alt grejt, det her linket nede i beskrivelsen, og jeg har også linket vejr-appen, så man kan tjekke vindforhold og så videre her på kysten. Tusind tak fordi I så med, og jeg håber, vi ser jer i nogle af de næste videoer.